CombiCam Country. Det her det er en brugt, vi lige har fået i bytte. Det er en årgang 2018, og det vil sige, at på Country-modellen siden 17 er den kommet med den her helt nye undervogn, som gør, at den får et helt specielt stort bagagerum. Det går vi lige ind og kigger på lige om lidt. Hvis vi ser køkkendelen her, det er sådan meget velkendt, når man ser CombiCamp 3 Gas Plus. Den har jo køleskabet, der kører på 12 volt, 220 volt og gas. Den har de her fine træskuffer, som er nem at håndtere, og der er bestikskuffer osv. Hvis vi lige kigger herind i, så er det lidt specielt ved den her. Det er, den har fået en heater monteret, så der sidder simpelthen en varmeenhed herude i skuffen eller i køkkenet, som laver varme og eller frisk luft ind til selve sovekabinen. Stor slange, der er ført ind igennem, og det kan vi lige prøve at gå ind og se, hvordan det ser ud. Ellers er den jo super nem at stille op. Det her det er jo sådan set grundvognen, der er stillet op her. Så det vil sige, at her kan i det tilfælde have 4 mennesker overnat. Det er nemlig med det, der hedder twinbed-konfigurering. Og det gør så, at der kan sove 4 mennesker inde i den her. Du har 4 kvadratmeter fast gulv, man ligesom kan træde op på. Og det her det kan du altså stille op uden at sætte en eneste pløk i jorden. Her kan I prøve at se opdelingen. Nu er den her så bare lige delt op. Stoffet er ligesom hængt til side. Nu er det en stor soveafdeling her, ikke også? Så der har du ligesom sengen ret op. Herover, der er den ligesom lavet til bænk, kan også reddes op på præcis samme måde som over i den side her. Nedenunder er der selve lamelsengen. Nu skal jeg se, om jeg kan få fat hernede. Sådan der. Der er gasfjeder på. Den her, den vil kunne hæves op på fuldstændig samme måde. Og det har du altså hele arealet nedenunder her. Og hvis vi så kigger herude i siden, så har vi de her rør, der bliver ført rundt. Og det ligger hele vejen rundt i vognen, inde under madrasserne her. Der sidder nogle små ventiler oppe i toppen hernede, som ligesom er åben, og det vil sige, at varmen dem vil kunne komme op hele vejen rundt inde i selve sovekabinen. Og styrepanelet, det har vi lige hernede. Den kan man så styre på termostat, og du kan sætte den enten på ventilation, eller du kan sætte varmen på også i 3 trin, og det samme med blæsedelen er også i 3 trin. Til selve fortællet. Vi går lige over og kigger på en anden model, jeg har stillet op herovre, hvor I ser fortællet herovre. Men til fortællet, som er på næsten 12 kvadratmeter, der medfølger der en gummibund, så man kan lukke den fuldstændig af nede i bunden og nede. Så følger der et ekstra solsejl med til, så man kan sætte ud over sit fortællet. Så det vil sige, at der er ekstra meget plads. Der er heateren i, der er kørekappe til at sætte over vognen. Og så har de et par ekstra små lommer, som også er sat op her. Også en fin lille detalje, hvor man egentlig kan have lidt opbevaring her. Det er ekstra i CombiCamps. Den er jo standard med lommerne herover, men den her har de her ekstra lommer på. Hvis vi lige prøver at gå den her vej igennem, så har vi frontboksen, som også er en standard del på en Country. Her sidder hele vand- og gassystemet sådan til klar. Her der sætter du en gasflaske, og der har du en vandtank, som du så trækker med om i køkkenet. Plus at her der kan man jo have alle mulige andre gode ting og sager. Sådan, jeg vil sige primært de beskidte dele, så det vil sige sådan noget som gummibund og sådan ting, det kan du egentlig bare putte hernede i, og så har man ligesom en lille aflukket ende hernede. Hvis vi lige prøver at gå over i vores udstillingsmodel, som er fuldstændig identisk med den brugte, vi er ved at kigge på her, så kan du faktisk se fortællet stillet op her i dens fulde størrelse, kan man sige. Den her, den har også monteret op med gummibunden hernede, så man kan lyne fast til fortællet, og det gør, så den er fuldstændig hermetrisk lukket, kan man sige, for vand og kryb og så videre. Men altså god plads herinde. Du kan se, der er stillet op til 4 personer her, ikke også? Ingen problemer, der er jo masser af plads herover også. Så her der er der altså rigtig, rigtig meget at gøre godt med. Udover alt det tilbehør, der er med til den, så er vognen faktisk også Tempo 100 godkendt. Så det vil sige, at den er både Tempo 100 godkendt til den danske marked og til det tyske marked. Og hele herligheden er, den kan du erhverve dig for 119.900 kr. Og så er ferien altså sikkert herinde.